vil godt sige, at jeg er lidt afhængig af TikTok. Jeg tror også, jeg har en dag, hvor jeg har brugt 11 timer på min telefon. Og cirka 9 timer dem var blevet brugt på TikTok. Le gouvernement danois cherche à protéger les enfants des réseaux sociaux. Il s'associe à plusieurs organisations pour lutter contre les modèles économiques des géants du numérique. Vi er op imod nogle meget, meget store, stærke tech-giganter, som jo indtil nu ikke har valgt at leve op til deres ansvar i forhold til børn. Les réseaux sociaux sont conçus pour garder les utilisateurs le plus longtemps possible. Der er behov for reel aldersverificering. Der er behov for krav til aldersvarende indhold. Altså, det kan ikke nytte noget, at 12-årige børn ser på indhold, som ikke engang voksne skal se på. Der er behov for, at man kan få fat i en voksen. Avec cet accord, le gouvernement danois espère pouvoir mettre fin à certaines fonctions. Selvfølgelig er det sådan lidt afstressende nogle gange lige at se lidt, men sådan, det kan også godt tage overhånd. Il voudrait mettre fin au défilement infini de contenu et à la lecture automatique.